Hey guys, velkommen til. I dag spiller vi simpelthen noget Speed USA, og det er første episode, og det er næppe den sidste. Ja, og Speed USA, det er simpelthen en game mode, som ikke er lavet... nu prøver jeg igen. Det er simpelthen en game mode, som er lavet af Strawberry Jam og HMB, slash nogle af de der Mindwreckers, som har selv lavet USA. Så er det bare... lavet lidt om i det. Så lad os lige sige, hvad de har lavet om. Først og fremmest, man får ikke fall damage. Lige nu sidder vi i lobbyen klar til at gå i gang om 30 sekunder. Bang, ingen fall damage, og det får man heller ikke igen. Man får damage af mobs. Man kan... man har haste 2, og man har... Hvad hedder det? Man har haste 2, man har night vision, og jeg mener ikke, at man har andre effekter. Og så, hvad hedder det? Axes, hvis du bruger en axe på et træ, så one-hitter du træet, eller one-hitter, du skal bare smadre bunden på det, og så one-hitter du træet, og så ryger jeg helt træet ned, ikke livsene, kun træet, skal vi se, nu falder vi, whoopsie, det er en god spawn der, når du dræber dem op, så, maden er allerede cooked, og, der er ikke så meget andet i det. Du har et kvarter, og hvis jeg skulle skrive til TL, som jeg gør nu, TL, så kan du se, så er der 10 minutter til at PvP'en den går i gang, og det er så de sidste 5 minutter, så er det PvP, og så bliver du TP'et til en arena. Der er ikke så meget andet der. Du har Night Vision og Speed 2, den havde jeg lige glemt. Det er derfor, jeg har slået min, den der ned, FOV ned, fordi det er... lidt irriterende med den der FOV. Det der speed der også FOV'en, som jeg har helt op på Pro, tror jeg det hedder. Og teaming det er tilladt, også selvom det ikke er i team usiddet, så er det tilladt at teame med hinanden, og jeg spawner faktisk et rigtig godt sted med Iron Lee med det samme. Det er sat med. Det her, det er noget at spawn. Hvis der bare var dyr, så var det perfekt. Men ja, jeg har noget andet. Der er dyr derovre, perfekt. når man taler om solen, så... Ja. Men der var noget andet, jeg ville tale om, og det er simpelthen... Titus USA Sæson 4, hvor jeg også skal med... der skulle jeg til at sige noget, og så glemte jeg det. Nå, men jeg skal om med i sæson 4 her, og der er nogen, der er lige ved, fordi at... mærkelige grunde, som jeg ikke lige gider at sige. Og så er der nogen, der ikke kunne. En af dem, der ikke kunne, det var Cæsar. Han skulle være mit kill. Det er i hvert fald det, jeg ser frem til at smadre Cæsar. men jeg er Titus USA i sæson 4. Det kommer ud. Det bliver recordet den 2. december. Kryds fingre for mig. Gutter, gør det. Der er ikke noget, men jeg vidste ikke... jeg vidste ikke, der var USA. Det ved du nu. Så kryds fingre for mig. Det skal du. Så Titus USA sæson 4, det kommer den 4. december, tror jeg, fordi... 4. december, tror jeg. Jeg er ikke sikker, men det tror jeg. Så det skal nok blive oversen. Det er sat med noget i spawnen, det her. Altså, jeg skal bare lige over have noget mad, og så er jeg good to go, jo. Altså, så smider jeg mig bare selv ned i den der cave. Jeg kan faktisk lige demonstrere, at man ikke får forhold til, at man ser 1, 2, 3, 4. Og jeg vil gerne få forhold til, at man ser med den her ned. Lige meget. Man får ikke fall damage. Ingen tro på mig. Eller hvad? Jeg er ligeglad. Bare gør det. Men ja, det er det, så lyden af, når folk dør. Jeg kan lige skrue op for min sound der. 15. Det er fint. Er der nogle æbler? Der er æble her. Så har vi et æble. Og er der flere æbler? Er det det? Ja. Det er der ikke. Ikke lige nu i hvert fald. Men de har herinde på, der har de også et andet plugin på, som gør et eller andet med års. Er der flere års, så vidt jeg ved. Det er i hvert fald det, jeg havde hørt. Så jeg tror, der er flere års, end der normalt vil være i en verden. Er det en sandbiome? Eller er det en desert, hedder det så jo? Det er det. Okay, eller hvad? Nej, det er det ikke engang. Nå. Lad mig lige dræbe de her mobs her, imens æblerne falder fra træerne. Kom nu. Wow, holy. Du sagde, at man kunne tage snit udenom. Okay, så smider vi bare lederen, fordi vi når alligevel ikke en shine på det kvarter der. Jeg plejer normalt at være ude i sådan 5 minutter her, skal vi se TL. Så det går da vel om et minuts tid, at jeg smutter ned og miner. Så skal vi bare finde nogle køer hurtigt, fordi jeg har brug for mad. Som der simpelthen er nogle af her. Jeg ved godt, det er lidt sådan noget F3A'er, men jeg har en makro til F3, og en F5, og en 4, og en 9, og en... Hvad har jeg mere? Har jeg mere? Nej.
Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke to makro, fordi det misbruger jeg, hvis det er. Det gider jeg helst ikke gøre, fordi det er newbie. Det er rigtig newbie. Og som I kan se, så bliver det nok kugt, det her. Og hvis jeg skulle undre over for en tekstpakke, jeg bruger, så er det Huawei Default Edit. Det går ned, altså det er bare en default edit. I guess. Der er virkelig ikke noget her, der. Og hvad hedder det, for de dropper ikke med. Desværre, selvom jeg vil håbe det. Kom nu. Der er ikke flere mobs. Skal vi se, er der nogle æbler? Er der nogle æbler? Jeg har brug for æbler. Kan man nogle æbler? Nej. Okay, så det vi gør, da jeg smider min axe her, efter jeg har gravet der træ, fordi jeg skal lige have noget mere træ, bare for sjov skyld. Så går jeg ned under her, og så tager jeg lige mit dirt her, og jeg beholder bare axen, fordi jeg kan. Nu er jeg Voltron like 16 trees til lykke, tror jeg. Og jeg plejer normalt bare at grave mig lige ned, og så når jeg kommer ned på lag 20 stykker, så begynder jeg sådan lige at gøre et eller andet for at undgå at ryge direkte ned i lava. Nu kunne jeg så ramme en cave jo her omkring de her lag, som jeg er på nu, men det er selvfølgelig det, som jeg ikke gør. Og ja, som I kan se, så dropper de, uanset hvad, så dropper de flint, og det kommer jeg til at kunne bruge til en flint and steel. Og for den sags skyld, hvis jeg skulle finde noget lava, så laver jeg en spand med lava. Så ja, okay, nu er vi snart det lag der, hvor jeg... Oh, der er iron. Åh, oh, lækkert. Det er perfekt tidspunkt, mand. Mm. Iron, det er dejligt. Det tør siges. Jeg har lige nu 16 iron allerede. Der er ikke engang... Jo, der er vel gået 5 minutter, eller? Fortæl. Ja, der er gået 5 minutter. Der er gået lidt over 5 minutter. Der er, ja. You know. Okay, så er vi på lag 17, og så kommer vi ned på lag et eller andet, efter vi har taget det iron. Det er alligevel ret heldigt, som jeg er lige nu, med det her iron her. Altså, det... Jeg plejer aldrig at være så heldig. Jeg plejer altid at finde det i de sidste 5 minutter der. Okay. Min FPS valgte at spasme ud der. Men det skal der jo være plads til. Det skal der. Så lad os lige gøre sådan her. 1, 2, 3. Sådan gør man det. Og så gør jeg simpelthen det, at jeg starter med at branch mine her. Og jeg laver din crafting table selvfølgelig, så jeg kan få en iron pickaxe og nogle iron tools. Fordi jeg magter ikke, at jeg skal gå så langsomt der. Og jeg laver lige en lille kiste til at kunne dumpe alt stoffet hurtigt, så jeg ikke skal til at smide det og sådan noget. Ja, det er dårnskab, men det er også at spare tid, så... Lyt til Selvom Se. Han ved, hvad han gør. Okay, jeg starter med pickaxen, og så tager jeg et svær, og så tager jeg og laver noget armor. Så starter med en chestplate selvfølgelig, fordi det er altid vigtigst, det beskytter bedst, og så kan jeg lave nogle bukser. Så det er jo meget godt. Kan vi lave en kiste her. Bang, bang. Og jeg kan lige gemme den her, fordi jeg kan. Og så tager vi den der op, og... Okay, hov, det var ikke lige det, jeg mente, men... kan vi lige gøre sådan der, og der, og der, og der, der. Okay, så er vi good to go. Nu kan vi så starte med min, og forhåbentlig kan vi finde nogle diamonds. Det ville være rigtig godt, hvis vi skulle finde nogle diamonds, fordi... Diamonds lige med diamond sword, og eller armor. Jeg har før fået i speed UC, det maksimum, jeg har fået, det er en pickaxe, et svær, og... hvad hedder det? Og... nogle boots, og det må jeg sige, det satte dem godt. Der vil jeg så gerne lige sige til min forsvar, jeg lavede først sværet, og så lavede jeg en pickaxe, fordi jeg ikke havde flere diamonds, og så fandt jeg diamonds igen. Så det er ikke mig, der var dum og lod værd med at spare op til nogle bukser, eller chestplate for den sags skyld. Det var bare mig, der var lidt kukuk, og ikke havde tænkt på at finde flere diamonds, inden at tiden var gået. Så ja, men ja. Der er lige noget andet, jeg vil tale om, for eksempel nogle andre serier, som Windcraft, tror jeg det hedder, og det er simpelthen en serie, som jeg har fået inspireret af Big Gameplay, som der højst sandsynligt vil være link til i beskrivelsen, men Big Gameplay, han inspirerer mig simpelthen til at lave den, fordi jeg har set serier med, undskyld, det var jeg troede, jeg hørte lave, serier med Windcraft før, og altså, det synes jeg var fedt nok, men jeg kunne aldrig rigtig sætte mig ind i det, men det kan jeg nu. Mini zombie, godt tænke det. Men det kan jeg nu, fordi jeg begge han har sådan lært mig det lidt her. Jeg laver lige nogle slaps her, fordi det ville være en... Lyt, okay. Der er det døde. Den vej. Okay. Jeg lytter bare lige efter, fordi for en sikker skyld, ikke? Okay, der var en til, der døde. Jeg tror, de brændte hinanden ihjel. Det kan man nemlig. Jeg kan høre den. Jeg tror, det er herovre. Lyt. Det er en mini-zombie, så vi skal passe på. Okay, jeg kommer til at på. Okay, nu kan jeg godt hjælpe mig. Meget god ting. Fuld armor allerede, mand.
Okay, den er lige fra forud, så vi skal passe på nu. Jeg laver lige en hjelm en gang her. Oh, så er vi fuld armor, og det er sat med. Og hvor meget er vi in-game nu? Okay, der er, vi er næsten 10 minutter in-gamet. Inden i gamet her, det ser jeg. Jeg gør det sådan her. Lytter. Okay. Det er meget spændende. Der er bare, altså jeg kan ikke finde den nu. Men jeg skal nok finde den på et eller andet tidspunkt, der er deroppe af. Oh shit! Åh. Undskyld mit sprog, men jeg fik lige et chok. Okay, det var ikke godt, men måske er det bag gravelen, og det gider jeg ikke at kigge efter. Lad os lytte igen. Er det despawn eller sådan noget? Okay, nu er der pvp på, så nu skal vi passe lidt på. Vi er simpelthen 6 players tilbage, så jeg har en god chance for at vinde, men ja, jeg kan stadig tabe jo. Hvem ved, alt kan ske jo. Ja, jeg kan høre den er lige her. Jeg gør sådan her, en blok. Jeg skulle bare lige lytte en gang, og så var den der sat med. Fordi den er, der er altid sådan en ben og kul eller sådan noget. Hvem ved. Er den her? Er den oppe af? Sig nu, den ikke oppe af, fordi så er jeg dum nu. Okay, jeg tager lige de her slaps tilbage. Okay, jeg skal lige lytte. Larm, kom nu. Okay, jeg tror, jeg skal længe den vej. Jeg skal nok lige have det der liv siden af. Jeg prøver lige at lytte nu, så jeg er lige lidt stille. Lige meget. Nå, lad os nu bare koncentrere os om spillet i stedet for, eller koncentrere os om taleriet. Så ja. En ny serie, Windcraft. Jeg kan ikke rigtig forklare, hvad det er, men I kan selv gå ind og tjekke begge gameplays videoet, fordi at jeg synes rigtig, at han selv kommer ind over det. Det er lidt lettere, når man sidder inde i spillet, fordi så er det bare bedre jo. Og der var en anden ting her til jo. Altså, oversene, som jeg nok har bemærket, de smelter sig selv, så det er jo en del af, at det er speed, fordi så går det meget hurtigere. Nu er vi min, fordi den forbi den cave der, så ja, vi kan lige gøre sådan en gang for bare lige for sjov, ikke? Ja, der er ikke noget der. Nu er det lidt irriterende, fordi nu mangler jeg iron til en pickaxe. Og en pickaxe, den altså jeg har ved godt, at jeg har den der, men den har kun 41, eller 42, sjov nok, hvis man tæller nyttet med, som Minecraft jo gør. 42, det er jo bare lidt tilbage. Når man taler om solen, så... Ja. Ja, der var simpelthen noget iron, så nu skal jeg ikke bruge mig mere, fordi jeg kan det her. Så nu har jeg nogle iron pickaxes igen. Nu kan jeg godt bruge den her op. Og smide den her væk, for den gider jeg ikke væk. Jeg har simpelthen ikke fået noget guld endnu. Jeg troede fanden gav. Jeg har simpelthen ikke fået noget guld endnu, så jeg kan lige sætte morgen til ret. Jeg har ikke fået noget guld endnu, desværre, men det må jeg komme med tiden. Jeg prøver lige sådan lige lytte lidt her imens. Der er simpelthen en til, der døde vi. Altså, vi bliver sat med mindre og mindre. Nu er vi 4, og jeg er nummer 2 angående livene i hvert fald. Og nu er der 2 minutter til deathmatch. Det ville være rart, hvis vi lige kunne finde nogle diamonds eller noget border. nogle diamonds eller noget gold. Fordi, det er den her vej, okay. Nogle diamonds eller noget gold, fordi at, ja, yeah, you know everything. There we go. Jeg er dum nu. Nogle diamonds eller noget gold. Okay, nu er jeg herinde igen, så nu vil jeg gerne lede efter det her. Så jeg prøver bare lige mine lidt hister her, fordi jeg skal altid lige finde den, fordi der plejer altid at være rigtig mange ores inde i en cave. Lyt. Skal vi se. Jeg tror, det er despawnet. Nå, men vi miner også lige lidt omkring her imens, og ja. Men som I nok ved, så er der mest ores i caves, og det var mig, der havde minet der. Mest ores i caves, og
Ja, det er det jo bare. Det er ikke noget andet. Det er Minecraft Logic. Oh, holy man. Og jeg fandt caven. Skal vi lige... Okay. Nu skal vi passe på. Jeg går med sværd i hånden, fordi jeg vil helst ikke risikere, at der pludselig skulle hoppe et eller andet motherfucker mob ned i. Undskyld. Holy, det der arbejde der. Skal lige kigge os omkring imens. Så er den død. Og jeg fik et achievement Monster Hunter. Yes, yes. Achievement Hunter, det har jeg godt, gutter. You know what I mean? Guld, sådan. Lige det, jeg søgte. I have 1.5 hearts. Ja, yeah, det var det. Tillykke, du. Tillykke. Stupid lava glitch. han var faldet lidt lava. Jeg prøvede rigtig mange gange, hvor jeg havde rigtig godt game, og så lige pludselig, så vender det bare om med, så røg jeg i lava. jeg prøvede et game, hvor jeg, oh nej, jeg skal skynde mig om i der. Hvor jeg, oh nej, jeg nåede det ikke. Nå, men jeg fik 10 stykker. Jeg skal lige gemme mig her, fordi jeg kan. Jeg skal lige kigge efter name tags og alt det der. Vi laver lige et lille base her. Så vi laver lige en crafting table og crafter lige et gabbro, fordi vi kan. Og vi nåede ikke at få til et golden head, så vi har ikke til et golden head lige nu, men nu har vi i hvert fald et gabbro, så ja, vi er good to go. Jeg har ikke brug for det der, og jeg kan lige lave en flint steel. Det kunne jeg godt uden crafting table, men nu hvor jeg har den åben, så kan jeg lige godt gøre det. Okay, skal vi se, er der nogen? Det er nok lidt chili det her, men cares, not me. Okay, ja, okay. Man kan ikke se dem for en lang afstand, men jeg vil da prøve så vidt muligt at glæde, fordi jeg gider ikke være den der hider check, fordi at jeg kan lade være. Hvor er de? Kom nu. Kom frem, people. Jeg skal nok være lidt mere defensiv også, fordi jeg skal helst ikke dø jo. Er det koblet, der er noget at se der? Det var det jo. Var det ikke? Lad os lige have en pære en gang. Eller hvad? Ja, der er koblet der. Okay, så vi nærmer os nogen eller noget. Det er så nok nogen, vil jeg satse på. kom nu, er der nogen? Det er virkelig ikke et action game, det her. Det er det stik modsatte. Der er en cave der. Holy moly. Der var en, der døde. Tillykke. Skal vi se? Jeg ligger noget på livet, og jeg har et gabble op, hvis det egentlig skulle være. Holy, shit. Jeg skal kigge efter dem nu. De er gået den her vej, 100p. Jeg skal se, han er ikke regen, han er til gengæld med sit liv. Er han i ild, eller? I'm not sure. Ja, ikke sikker. Ikke sikker. Det er nok lidt tidligt, jeg gør nu, men what cares? Not me. Holy moly. Kun noget. Er der seriøst ikke noget her? Okay, det her over 100p. Okay, jeg laver med F3 mere. Kun når jeg gør sådan her, ikke? jeg skal prøve at lade være, men det er sådan ret meget en vane, når man først har vendt sig til det. Er den gået væk, eller hvad? Det var 100p her, de fejlede. Ja, jeg løb den vej. Nå, men der var noget andet, jeg ville tale om, og det er simpelthen, der kommer ikke noget julespecielt stof, fordi at... Jeg er ikke rigtig lige... Det er ikke lige mig, i hvert fald ikke i år. Jeg havde sådan tænkt over det, men så ville jeg have nogen med til det, fordi jeg havde ikke også noget alene. Jeg har ikke lavet det før, men jeg har forsøgt, og det gjorde jeg alene, og det var ikke sjovt. Det var ikke sjovt. For eksempel sommer, det blev sgu kedeligt meget hurtigt. Skal jeg spørge, hvor han er? Jeg ved ikke, hvad de sagde, jeg ville være med efter hjemme, men where are you? Vi skal lige se, hvor han er. Kom nu, sig det. Holy moly. Jeg så det godt. Jeg havde set dig. Ha, miss. Oh, han er regener meget, så jeg skal nok lige lave noget andet her. Skal jeg gable? Jeg gabler. Og så går jeg på, hvor han er. Han er diamond sword. Jeg skal væk. Nej, det havde han ikke engang. Holy lorte skills. Jeg har lorte skills. Jeg skal bare løbe nu. Holy nej!
Creeper kill! Creeper kill! Jeg hader creepers. Nå. Ja. Det er det simpelthen hoppen, og jeg sender til Nikolaj, og det tror jeg nok, I vidste forvejen, så jeg lader ved med at sige det mere. Men mange tak, fordi I gav med. Det var et okay, ikke nogen kills. No kill channels, kan vi kalde den. Og det er complete. Så ja, vi blev nummer to, og det vil jeg sige, det var rigtig sådan decent. Jeg har ikke mine skills, når jeg recorder. Så er der sikkert nogen, der sidder og tænker, det har du ikke alligevel. Nej, det har jeg ikke. I hvert fald ikke, vil jeg. Men ja, mange tak, fordi I gav med. Husk nu at gå ind og tjekke den danske PP ud, som der vil være i PNT i beskrivelsen. Og der er ikke så meget at sige, husk at smide like, hvis I vil have mere af det her. Og vi ses. Hej hej.